Hvad laver du? Står du og laver sur dig? Er du heller ikke helt dig selv, når du ikke længere kan feste om fredagen? Så vær med, når vi fyrer op for fredagsrock med Ud af Kontrol live fra Tivoli. Det er på fredag lige her på Zulu og på TV2 Play. Vi starter forfesten på Zulus Instagram kl. 20.